Mm. Jeg siger lige noget. Jeg siger lige noget for. Okay, jeg er tilbage. Er du klar med den? Sådan der, nu kan vi tage du. Hej YouTube, mand. Det er første video, jeg lægger ud i dag. Så I kan lide det. Så håber jeg, I kan lide det. Så ja, jeg håber, I kan lide det, jeg laver. Det er det første YouTube-video med min gode ven her. I dag der skal vi bygge en base, som måske går over i Redtown. Så ja, let's go. Ej, vi skal sgu lave på eventyr, så vi kunne bygge en lille grim hus. Fedt. Vi bygger en base, og så går vi på eventyr. Så ja, så ved I det. Ja. Men nogle gange lægger det bare sådan, så Vi ved bygger det. vores base, eller hvad fuck? Jeg bygger min base, du bygger din. Okay. Jeg bygger min egen base. Ja, hvis det er, I kan selvfølgelig lide det, så må I gerne lige for like. Og ja, subscribe til min channel. Og jeg er bare, som jeg ved det, at det meste, der kommer ud på kanalen, det er sådan noget som Rust og sådan noget. Og I vil bare ned i bunden, bare sige, så sige ned i bunden, ja, hvad for nogle ting I vil se. Med i comments. Leave in the comments, dudes. Leave in the comments what you wanna see, bro. Og selvfølgelig, hvad I vil helst se og sådan noget, det bestemmer I selv. I kan bare sige det ned i chatten, så vil jeg få noget af det. Men husk lige på, vi starter på YouTube. Ja, og husk på, at vi lige starter på YouTube, så ja. Vi håber på, at I sætter. Ja. Min mic er så god. Min mic er ikke så god, så. Jeg håber, det er den bedste. Jeg håber, det er bedst. Min mic er nemlig ikke så god, så jeg håber på, at det vil være okay for jer. For jeg køber en mic, når det er, hvis der er, jeg får, hvad skal vi sige, 1000 subscribers, så køber jeg en mic, sådan, så det lyder bedre. Vælg lidt. Du skal bare ikke... Du skal da købe det samme. Du får subscribers, du. Husk det. Ja. Altså, hvis jeg gider at starte en fucking YouTube-kanal. Køb en god mic også. Du vinder. Du vinder det, du. Okay, der håber jeg på. Okay, du vinder det. Jeg håber i hvert fald, I kan lide det, jeg laver. Så. Og I skriver bare, hvad det er, I vil have, hvor lang videoen er og sådan noget. Og kan jeg lige låne noget sten? Hvad? Kan jeg låne noget sten? Lidt i kisten, lad være med at tage alt. Okay. Så jeg giver lige halvdelen her. Ja. Få lige halvdelen. Okay. Og godt også, ja. Ja. Jeg synes. Ja, vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave lige for tiden. Og sådan noget. Jeg ved det godt, vi skal ud og bygge nogle folk. Vi skal ud og bygge nogle folk, det vil jeg være enig om, men vi skal først bygge en base. Så der er vi, jeg kan gøre noget. Så jeg er lidt sikre med tingene her. Vi gider faktisk også gerne være lidt sikre. Men Det vil bare blive helt det samme. Så du ved det, vi laver. Men lad os lige håbe, det her. ja, og I siger bare, alle dem, der ser med, jeg tror ikke, der er nogen til at se så mange med, men alle dem, der ser med, jeg vil håbe på, at I bare subscriber, hvis I har lyst til det. Og sig det til andre folk. Sig det til andre folk, du har en YouTube-kanal. Du skal prøve at tjekke den, okay? Ja. Men
Hvis jeg ikke kan lide min kanal, så må jeg med glæde jeg sige det til jeres venner, hvis det er det nu. For jeg... Og det kan godt være. Det kan godt være. Jeg lyver ikke. Det kan godt være, at jeg også starter en YouTube-kanal op. Og min venner kan nok også måske sætte en YouTube-kanal op på et tidspunkt. Måske. Jeg ved det ikke. Men jeg ved det ikke. Nu har du bare ligget det her ude i naturen. Vi skal have en frisk natur og en grim natur, okay? Så, ja. Så lad være med at svige sådan noget til. Men, Det er underligt, jeg sagde. Men vi skal have pænt natur. men i hvert fald, jeg håber på, at I kan lide, hvad jeg laver, fordi det vil jeg sætte meget pris på. Og ja, I siger, hvis det er, at der skal laves et eller andet på kanalen og sådan noget. Siger jeg bare til, hvis der så siger jeg bare Lige til. vil komme. Hvem er bedst mikrofon? Lige vil komme. Okay? Okay. Ja. Hvad gør jeg? Den der, Okay. Nej, jeg er sikker på, at vi kommer til at få hates kommentere. Jeg siger det bare. Men vi håber selvfølgelig på det bedste, at vi ikke får så mange hates kommentere. hvis det er, at I ikke kan lide det, så er det okay. Hvis der ikke kan lide det, så er det også okay. Jeg håber på, at I kan lide, hvad vi laver for tiden. Hvis det er, at I kan lide det, så subscribe, hvis det er, at I har lyst, selvfølgelig. Og like det, hvis det er, at I ikke kan subscribe. Fordi hvis I ikke kan subscribe, så må I bare like. Det gør os meget glade, hvis der I bare liker det. Det er det bedste at subscribe. Det Men- er der jo lidt om bagefter. Men jeg husk på dem, der ser mine videoer. Jeg laver ikke YouTube bare for pengenes skyld, for jeg ved, man får penge af YouTube. Det er ikke det, jeg er ude på. Jeg er ude på bare at lave YouTube og håbe på, at jeg gør andre glade med det. Jeg er ude på at få penge. Okay, så I bare ved det. Siger du det, mand? Det er mere dig, der vil have penge, mand. Det er mig, der sådan set prøver på at bare gøre andre glade. Jeg har idéen, at første dag, jeg sætter den her video ud, der gælder på, at jeg får med 100 comments, og bare dårlige. Men den kommer til den tid. Jeg tror ikke, du får over 100. Husk det på det. Men det kan være, det kan være, Jeg ikke. tror, han Jeg får kan over 100 comments. Lige skriv det i beskrivelsen. Tror I, han får 100 comments? Jeg tror ikke. Jeg tror det ikke. Kan jeg få lidt flere sten? Ikke for en nedlæg dig, vel? Jeg tror ikke det. Giv mig lidt flere sten, du. Ja, jeg har snart. Hvad penge til Jeg snupper overhovedet ikke noget. Og I må også gerne sige, hvis det er, I synes, at vi skal lave PvP i stedet, hvor det bare er en gigant base, vi laver, hvor vi PvP'er på den. Det må jeg også gerne sige. Bare så længe, at I har lyst til at se det her, vi laver. Det vil være monster glad for. Men jeg ved det selvfølgelig ikke. Bare så længe I skriver gode comments og Ja. subscribe eller hvad det fanden det hedder. Jeg har ikke slået på meget på YouTube. Hvis, ja. Jeg ved ikke, vi skal sige det her til seerne med hvad koden er. I siger, hvis der er, I vil ind på serveren og sådan noget. Men hvis der er, I ikke gider ind på serveren, så er det okay, du. Men Jeg siger den bare lige ud. Jeg siger den lige ud, okay? Ja. Den er... nej, det er min base. Du kan lige så godt skrive af det. Den er... Jeg vil lige unlock den igen og se, hvad koden er. 6541, okay? Ja. 6541. Og så skal... men I skal være klar på og sådan at sige de ting, I vil se, må spille. Hvis der er, I ikke gider at se, I spille, må jeg spille Rust, så bestemmer I det. Hvis der har lyst til at spille Vi for skal eksempel altså eller noget. lave en Rust-serie. Det er så sjovt at blive. Men vi laver en Rust-serie. Jeg I håber hvert så fald. meget, det gider. Og lige en fucking comment, hvis I gerne vil se mere. Jeg håber, jeg sætter en comment på, at I gerne vil se mere. Hvis I ikke gør, så er det okay. Vi vil bare gerne rigtig have. Men vi bliver altså... Vi bliver ikke sure. Og hvis de siger nej. Hey, kan du ikke gå på mit hjem? Nej, for jeg har brug for Der er noget faktisk metal. private ting at gøre her. Faktisk private ting at gøre her. Okay? Gå lige med dig. Okay, nu skal du åbenbart være nøgen. Nu er min ven åbenbart nøgen. Han har brug for at være lidt, ja, underlig i dag. Jeg har brug for at være lidt mig selv, ikke? Okay. Lav lige noget gunpowder. Gunpowder. Men bare rolig, min ven, han er ikke underlig, han er ikke ond, han er sød. Og bare rolig, vi vil prøve alt, hvad vi kan for
og at vi skal gøre noget sjovt her. Vi er bare sikre på, at I ikke kan lide det her. Men ja, vi håber på, at I kan lide det. Så ja. Men ja, I forstår. I siger også, hvis der er, hvor langt videoen skal være og sådan noget. Det vælger jeg selv. Jamen, det bliver sgu bare 5 timer lang, okay? Nu er det godt. De kan være sådan en halv times tid, nogle af videoerne. Nogle af dem er en time, hvis der er, at det er nogle videoer, hvor vi bare skal lave en hel lille ting. Raid og sådan noget. Hvorfor har du en trædør? Er det virkelig så dårligt til Rust? Oh my god, jeg har ikke engang noget med det for helvede. Derfor for helvede. Nej, jeg er masser med det. Du tog mit. Nej, jeg skaffer det selv for din Jeg- sten, du ikke gad høre. Hallo, jeg gav dig 2.000, men du gav mig det ikke. Jeg kan godt dele lidt med dig. Så skal du også gerne det, okay? Okay. Ja, okay. I kan ikke se min skærm, vel? Nope. Nå, men min base er klar. Jeg er klar til eventyr. Ude på riddernes vej. Vi har kun et enkelt mål. Det er skridt fra dine venner. Nej, jeg siger til, hvad det er, I vil se. Jeg håber på, at I i hvert fald Jeg kan lide har det. sagt det 100 gange. Nu skal vi bare fokusere. Men- Okay, vi har rocket launches. Så I bare lige ved det. Og vi kan også raid ting, hvis der er det værd. Raid, men lige nu har vi bare ikke rigtig noget på raid med, fordi vi lige Jeg har explosive. på serveren. Jeg kan Jeg har ikke lave rigtig noget. explosive. Så. Min ven havde lidt underligt lige nu. Kan jeg se. Men jeg mangler en sydfod. Nej, love great shield og sydfod. Look at you. Vi skal så have middel. Har ikke noget til. Middle. Har jeg ikke noget metal? Jeg har taget mit metal. Nu tager vi til metal 100%. Nej, seriøst, jeg har ikke taget noget metal. Mhm. Jeg har brug for metal. Jeg skal ud og hugge nogle sten. Ses. Nej, Jeg går bro. ud på et eventyr uden dig. Vi ses på den anden Shit. jordklode. Okay. Jeg skal ud og hugge nogle sten. Jeg skal ud og hugge nogle sten, okay? Tønde! Jeg ser en tønde, mand. Lækker. Lækker. Jeg fik ikke semi-automatic raffle. Oh my god, min ven Min finder nogle lækre ting lige for tiden, mand. Ja, hvor er du henne? Jeg håber, I kan lide, hvad vi laver. Vi prøver at gøre jer glade. 100 gange. Hvor er du henne? Jeg er min base. Okay, jeg skal lige vise dig noget, jeg har fået. Hvad er det? Våbenblæser! Hvorfor er jeg så heldig? Jeg er våbenblæser. Men Prøv lige at se min gun med våbenblæser. 1, 2, 3, again, and 1 back to me. Du tog mit metal! jeg havde 1000 næsten på mig. Hvad er koden? Koden den er... Hvad den hedder? 5, 4, 6, 2. Yeah. Jeg håber, at I vil kunne lide min ven. Og det. Hvis ikke, så er det lidt ærgerligt. Men det er værd. Kan du se min gun? Den har laser på. Oh my god, min ven har fået en lækker gun. Men jeg håber... Yeah, vil du have den? Ja tak. Jeg håber på, Så laver I. at I ikke... Så laver I. Jeg håber ikke, I vil have vores de ting, vi laver. Men har jeg det egentlig Jeg håber ikke, til det starten. er mig. Det håber jeg. Nå, lad os gå ud på adventure. Adventure time! Nej, Super Sky time! vi skal ud og skaffe masser af ting i Red Towns. Yeah. Jeg laver lige 40 bandager. Kommer du med? Så er du ved det. Ja, man skal lige have nogle bandager. Skynd dig, eller jeg skyder. Og nej, jeg er ikke lyder, hvis jeg lyder som en lyder. Nej. Nej, jeg kunne aldrig finde på at være en lyder. Okay. Jeg må måske lave en sagt for dig.
Men bare rolig, jeg er ikke jyder. Så jeg ved det. Jeg ved ikke, Han er lidt underlig. Han siger, han er ikke en jyder. Men det er han bare i tale. Er du der jyder? Nope. Se, du er ikke jyder. Haha. Hallo, vi skal jo skaffe ressourcer. Hvad fanden er det, men? Jeg er her. Og så jeg bare lige ved det, han hedder H-mand. Jeg hedder Hårmand. Så meget gerne vil join serveren. Jeg hedder Hårmand på Steam. Den hedder Sweet EU Rocks Are Us. Okay? Ja, Du og kan lige trykke på E-Sig, eller hvad den hedder. Og så kan vi se, hvad serveren hedder. Gør lige det. så kan jeg se lige her, der er SWE, og så EU, og så Rocks I Us. Og så kan I bare gå ind på serveren, hvis der er ikke lige selvfølgelig. Det er en sej clever. Så. Hvad laver du? Um, Det går med dig. men jeg håber på, at I synes, at det er sjovt. Eller, ja, det er sjovt. Vi prøver nemlig bare på at være sjove her på internet. Jeg hedder Steam. På Steam hedder jeg Hårmand, og i virkeligheden der hedder jeg bare Victor. Jeg ved ikke, hvad han hedder i virkeligheden. Ja, det vidste jeg godt. Og i virkeligheden hedder jeg Zack, ZXCH. Og så har Og i virkeligheden hedder min ven Zack. hedder jeg Zack. Og min ven, han hedder Zack Gaming med stor bogstaver på Steam også. Så det kan være, at I vil venner mod os, hvis der er. Så siger vi bare altid ja til den, hvis der er her lyst. Med mindre I er børnelokker, så skriver jeg. Ja, hvis I er børnelokker, så kan jeg også sige, så lukker vi bare så blokker vi jer. Screw it. Så blokker vi jer baby. Ja. Kommer jeg aldrig til at komme igennem. Det var på en sang. Det blev nummer på en sang. Og ikke altid nødt til at danse, ja. Fuck dig. Min ven har lyst til at synge. Okay. Nej, jeg fik den på en sang. Jeg fik den i hovedet, fordi jeg kom til at synge det der. Du skal. Oh my god. Hvad sang jeg? Jeg siger det fandme ikke i videoen, mand. Men Siger dig. I må sige, hvad I vil se, som du kan, hvad I vil se os gøre i Rust Challenge og stuff. Det skal man da. Nu kan spurgt, du har glemt det, hvad? Spurgt. Hvad skal jeg? Kan du ikke holde en kæft med at sige det der, andre de kan ikke lide det? Så. Og skaffe Jeg er til... min base lige nu. Jeg kan gøre det bedre. Nej, jeg har ikke batteri. Det lys. Nej. Sådan der. Jeg spurgte han. Jeg ved ikke rigtig vel, hvad jeg vil lave, fordi der er ingen her. Der er ikke rigtig nogen, hvor jeg er. Jeg ved ikke, hvad du vil lave. Jeg er på vej over til Red Town, så du kan TP til mig, hvis du har lyst. Ja, jeg bliver bare lidt basen. Du siger det bare, når du er derovre. Jeg er der allerede. Nu godt du er. Jeg håber ikke, at I synes, at vi lyder sådan underlige og sådan noget. Skal vi i Military Tunnel? Hvad? Skal du til Military Tunnel, for det er der, hvor du er på vej hen? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke på vej hen mod... Heller ikke noget, så. TP til mig. Du ved heller ikke noget, så det er faktisk okay. TP til mig, søster, nogen der skyder her. Hvad? TP til mig, der er nogen der skyder. Okay. Jeg skal bare flække nu. Jeg TP'er. Skal jeg stikke her højde? Nej, for jeg vil ellers. Ja, jeg gør det. Det er første gang, jeg TP'er til nu. Okay, det er anden gang. Nej, det er tredje gang. Det er 100. gang, jeg ved det. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg ved. Og hvis I undrer hvor gammel vi er, bare sådan så jeg ved, vi er 10 hver. 10. Ja, 10. Han er 10, jeg er 10. Ja. Og du er 20, 30, 40. Lige nu siger han, at jeg er 30 40, så. Ja, du ser også bare gammel ud, okay? Jeg er så ikke gammel, men hvad er du ser sådan ud i virkeligheden? Jeg ved selvfølgelig ikke, hvor du ser ud. Der er så mange sten her. Vælg det, hvad det er. Fuck. Men...
håber på, at I kan lide, hvad vi laver, hvad det er. Vi bliver ved med, at lave det her, hvis I kan lide det. Og hvis ikke, så er det bare lige meget, vi laver her. Hvis I ikke kan lide dem. Vi bliver ved, hvis I ikke kan lide dem, så laver vi dem. Nej, det er omvendt. Hvis I kan lide den, så laver vi dem. Hvis I ikke kan, så lader vi bare være med at være på YouTube. Nej, vi skal stadig lave. Vi skal bare lave noget nyt. Ja. Ikke bare stoppe med YouTube. Er du sindssyg, eller Da. hvor er du henne? Hvor er Red Town lige nu? Fuck, jeg tror jeg dør her. Nej, jeg TP'er. /TP'er. Du kan ikke TP eller noget. Ej, men dog, jeg ved ikke, hvor du er. Seriøst? Jeg er over ved Red Town på mappet. Ja, det kan jo godt være. Jeg ved jo godt, hvor du er. Jeg har jo ikke sagt det den. Du ved. Andre på med. Nej, så må jeg over tunnelen. Og jeg er ligeglad med, hvis det er i sådan her. Inden vi bliver ved med at lave det, hvis det er, at det ikke kun er hate comments. Så. Og der er en spiller lige her, hvor jeg er med en pistol. Oh fuck. Jeg TP'er. Au! Jeg vil Chris. Fik ham. Han har shotgun, guys. Vælg lidt. Ikke sige nej. Der er 1, 2, 3, 4, 5 airdrops tæt på mig. Rip airdrops. Det er ikke nice, for jeg tror, jeg dør nu. Okay, hvad er der? Hvem er? Hvor er han? Jeg har dræbt ham. Er det ham? Ja. Han har waterpipe shotgun. Og 38. Ja, 38 skud. Men hvorfor tror du, du dør? Men det er fordi, jeg tror, jeg kunne høre en eller anden gå her. Jeg er ikke sikker, det lyder som. Bare rolig, jeg er her nu med en waterpipe shotgun, så jeg ikke og skyder dig en gang i hovedet. Ja, det må Waterpipe det. shotgun. Ja, det må det gerne, hvis det var, at der var lyddæmper. Kun hvis der er lyddæmper. Nej! Jeg missede fucking 5 airdrops, bare kom fra herover, hvor der ikke et skid er her. Hvad fanden er det for noget? Der er en kiste deroppe. Nej! Ej, hvor er jeg ned? Så ved en ven suger deroppe. Hvad? Ja, der blev Jeg skal en godt lidt. have den kiste der. Hvis I må gerne sige jeres tanker om os. Vi er lidt ligeglade, hvis I siger fuck jer og sådan noget. Vi er lidt ligeglade, at vi bliver ved med at lave det her. Vi er lidt ligeglade, hvis I siger, at vi er gode. Så siger jeg bare, at jeg Oh shit, what the fuck? Dino! Oh shit, det der skræmte lort ud af mig, drenge. Oh my god, det skræmte mig. Ja, Det er han der. hvem er, hvor er han? Han er på vej væk. En bold action, bold action. Bold action. Honey! Og jeg fik en bold action. Jeg ved. Jeg fik en bold action. Fik en bolt. Jeg har et skov, jeg har et skov. Oh shit, der er 2 mennesker. Hvor? Der nu. Fed shot. Nice shot. Ramte ham, men han døde ikke. Jeg har ikke flere skud Jeg dem. vil ud og lune. Nej, jeg looter ham. Det var meget godt ham, så jeg vil gerne loote ham. Oh my god, jeg skal loote ham. Det er okay. Nej, det er specielt. Gå hen og høre nogle ture, som jeg gerne vil have. Han skulle bare ned med nakke ham der. Okay, hvor er han? Han er over i sneområdet. Hvis jeg får lov til at se hans hoved. Der er 2 dernede. Fuck. Kom, lad os fuck. Men jeg har ikke flere skud til min våben. Ja. Jeg har kun waterpipe. Shotgun.
Jeg kan også over med waterpipe shotgun. Åh shit, der er en der gemmer sig bag en sten med waterpipe shotgun. Han skyder, hvis han skyder, så er du Ved med. I? Hvor er han? Men jeg så ham ved stenen her. Lige her der gav de hinanden ting. Jeg Ja, jeg kan se ham, jeg kan se ham! Han er oppe der. Deroppe. Han forsvandt. Lad os bare løbe. Kom. Nej, jeg vil have nogle kills. Kom, lad os gå. Fordi hvis de der skyder os med shotgun, så er du død. Den er blevet mindre OP. Waterpipe shotgun, jeg siger det bare. Du er jo klar, den one-shotter dig. I hovedet, du er død, ikke? Ja, men du dør ikke af det. Jeg gør ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Bare kom, okay? Se! Der er 2 dukes hernede. Der bare kom for helvede. Ja, men de er langt væk. Jeg kan ikke bruge dem. Kommer du? Prøv at bruge dem. Ikke et skid, ikke? Hvorfor ikke? Skal du prøve at flække dem, ikke? Jamen, Det er Rusk øvet på. det synes jeg jo. Flæk andre. Ja, så mister jeg ting. Jeg kan bare lade dem igen. Og til skubbet, ikke? Men altså. Jeg kan tage ting op. Vi har snart recordet i en halv time. Wow! Hvad var det? Dude, vi har snart recordet i en halv time. Ikke lige nu. Jamen, jeg er gammel noget. Okay. Altså lige lidt det, hvor jeg siger det bare. Ja. Der er en åbner her. Au, jeg blev skudt. Jeg blev skudt. Jeg er på vej, bro. Hvis du dør, så er det din skyld jo. Jeg sagde til dig, at du ikke skulle gå derhen. Wow. Der er det skyde med bolt action. Er det der? Eller bruge af det. Du er ikke bold action. Så prøver jeg at irritere dem. Det er pænt lækkert, at vi lige har fået en bold action. Mm. Skal helst ikke dø. Jeg har riften. Han har nok ikke regnet med ham der skudt efter mig, at jeg havde en bold action til at skyde om fjerde med. Han er her. Jeg fik lige en til bold action, bro. How? Jeg fik lige en tønde. Hvor er det easy for bold action lige nu? Kom du, Sia. Jeg er i krise her. Der er en til, der har en bolt action. Boomer bolt action, og jeg er nede næsten. TB! TB! TP! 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 Døde du? Er du død? Nej, slags TP er HM. Ej, gå nu! Se nu, ja! TP til mig! Men det ser jeg, fordi du kom til at se TP mig. Kom nu, bare TP der, bare TP. Jeg gør det. Lad os væk. Åh, man. Hvor det... Fuck. Dræbte du nogen?
Har du nogen? Ved det ikke. Så. Skal vi tilbage til basen? Ja, jeg tænker at vi løber tilbage til basen, fordi du skal sådan et dæk Ja, bord. pluk mig. Nej. Jo, pluk mig. Jeg har en sleeping bag derovre. Nå, men det er lige Pluk meget. mig. Det er lige meget, bro. Nej, fordi jeg skal op af nu. Nå, men jeg har ikke plads til noget af dit loot. Jeg har altså heller ikke så specielt noget godt loot. Jamen, bro, jeg dør så. Okay, skal jeg dræbe dig? TP til mig. Du må TP til mig bagefter. Okay. Skal jeg F? Hvad har du der på dig? Waterpipe shotgun 64 skud til den. Bue 51 skud. 600.150. En scope. Og en launch med launch. Ja, det er det. Ja, jeg TP'er til dig. Yep. Sådan. Jeg TP'er til dig, bro. Shit. Ja. Tilbage stack. Skynd dig, bro. Sådan. Shit, du bliver skudt af noget. Ja, jeg er hjemme. Jeg giver dig en bold action, hvis du har lyst. Ja, tak. Jeg fik jo 2, så bedste dag ever. Jeg sang for at få 2 bowl actions. Wow, hvad er der? Har du fået 3 på dig eller sådan noget? Nej. Skal jeg have 3? Hvor er det ud til at have 3? Jeg skal have 2 couplet. Okay. Og skal jeg så sætte af? Men jeg logger af endnu hos dig. Ja, min er nok skal koste. For jeg... Det er også lidt til couplet. Jeg tror vi stopper videoen her. Shit, jeg har meget loot herinde. Nå, vi ses! Ses, drenge og piger, mand. Yep. Ses. Nej, vent Til lige! næste episode. Til næste episode, så kommer vi til hvad kommer vi ind? Vi kommer til at lave noget sjov spil. Du taler bare til mig. Jeg har ikke på. Nej, stop mig ikke. Har du en base? Ja, jeg er på vej. Jeg skulle lige have en bedste loot med. Hallo, jeg har så god loot på mig, mand. Hvad var chance for de der 2 bowl actions, har jeg ikke ret? Hvad? Hvad er chance for 2 bowl actions? Her, du får den her. Den kan godt bruge, tror jeg. Snejakke. Ja! Kom nu, ind og tag 2 couplet, dude. Ind og tag det. Snejakke for helvede. Ja, jeg har taget den. Okay. Jeg skal lukke af nu. Vent lige. Du skal lige have en lækker hat. Nej. Jo, vil du ikke have den her hat? Okay, jo. Jo, jeg vil gerne faktisk. Vil du også have noget lækkert tøj? Her. Jeg har bare noget tøj. Nice, lækkert mand. Skal vi den der snit. Lad være med at bruge noget med bulke. Jeg skal Ja. tilbage her. Eller gør jeg så her. Ses. Men nej, vi sætter den bare på pause. Vi, så kommer vi tilbage. Skal vi så lave en til video eller hvad? Ja, når jeg kommer tilbage. Men skal jeg begynde at uploade den, eller hvad? Ja, bare upload. Det tager en time eller 2 at uploade den, måske. Ja. Jeg sætter den lige på pause, skal? Lad være med at lukke af de computer eller sådan noget. Ja, det gør jeg ikke. Ses. Hej.